For et par uger siden rendte jeg rundt med et kæmpe fuldskæg og et garn, der var gået totalt amok. Jeg tror, det var kombinationen af hipsterbølgen og at jeg i en længere periode har set Sons of Anarchy på Netflix. I et forsøg på at virke mere gangsteragtig lod jeg skægget stå. Men okay, jeg lever af at virke seriøs, så efter 2 måneder som skovhugger røg jeg skægget i skraldespanden. Men håret manglede stadig lidt trimning. Jeg hedder Carl Bæk, og jeg hjælper selvstændige og ledere med at få succes med online marketing. Nu vil jeg fortælle dig, hvor jeg blev klippet, og hvilke pointer fra den oplevelse, du kan bruge i din egen virksomhed. Jeg vil også fortælle dig, hvordan du kan komme med til mit næste gratis webinar, 6 trin til succesfuld markedsføring online. Sådan tjener du penge på at sælge det, du er bedst til. Men nu til historien. Jeg har tidligere benyttet mig af min trofaste klippeguru Bilal nede i Salon Facelook på Svanemøllen. Bilal er super fan med en hårtrimmer, men resultatet kan godt blive en lille smule ensartet nogle gange. Så i sidste uge skulle der ske noget nyt. Jeg har spottet den her lille snedige frisørsalon for mænd i Pisserenden. Raw hedder den. Priserne er lidt højere, 395 kroner, men det er vist meget typisk for en klipning i København. Okay, så jeg sidder og snakker med Christina, som driver Raw, om frisørpriser. Hvordan kan det være, at Bilal skal have 120 kroner, mens Christina tager 395 kroner? Og hvordan kan det være, at sådan en som Gunbrit tager 2.500 kroner for en klipning? Altså, der må være en grænse for, hvor godt man kan blive klippet. Er Gunbrit virkelig 20 gange bedre end Bilal? Hvad er forskellen? Det vil jeg fortælle dig nu. Hos Bilal skal jeg være heldig, hvis jeg kan komme i kontakt med ham for at bestille en tid. Jeg var efterhånden gået over til at sende en sms, hvilket faktisk også så ud til at virke en gang imellem. Christina derimod har en telefonsvarer, men hun kan normalt også lige nå at besvare en telefon, mens hun har en kunde. Hvad med Gunbrit? Gunbrit har en receptionist, der tager telefonen hver gang du ringer. Hvad med selve produktet? Bilal sælger klip 120 kroner. Det skulle til at forstå. Christina har med Raw noget lidt andet og mere på plakaten. Det er selvfølgelig for mænd til rimelige priser. Hårvask og hele baduljen. Hvad med Gunbrit? Gunbrit sælger coiffure. Hun sælger visionen, teknisk inspiration og konstant fornyelse. Gunbrit har 45 års erfaring i branchen og går jævnligt til træning hos Videl Sassoon for at holde sig pivskarper på forkant. Gunbrit sælger ikke bare en klipning. Hun har så meget ekspertise og know-how om frisyrer og hårstyling, at hun kan sælge dig visionen om, hvordan det er, du kommer til at se bedst ud. Du bliver forkælet fra det øjeblik, du træder ind i salonen. Det er nærmest som en wellness-oplevelse at blive klippet hos Gunbrit. Du drikker champagne, imens din hårkur virker. Gunbrit tager ikke telefonen, fordi hun er totalt koncentreret om at sørge for, at din oplevelse og din frisyr bliver så god som overhovedet muligt. Og når du forlader sæsonen, så kan du fortælle alle dine venner, at du bliver klippet samme sted, som alle de kendtiser Gunbrit klipper i New York en gang om måneden. Super! Så hvad er pointen? Der er 3. For det første, det er altafgørende, hvordan du beskriver dit produkt. Hvis du gerne vil tage en høj pris, så skal du undgå kedelige generelle beskrivelser af det, du sælger. Hvad er dyrest, eller lyder dyrest? Klip 120 eller coiffure med visioner? For det andet, du skal levere varen. Den høje pris skal følges op af superhøj service og kvalitet i det produkt, du sælger. I mit eget tilfælde gør jeg vanvittigt meget ud af at yde en kanon service til mine kunder. Og jeg holder for eksempel også mit kommende online marketing masterclass på Stammers Halle Badehotel, som er et af Bornholms lækreste spisesteder og oser af velvære og luksus. For det tredje gør oplevelsen til noget særligt. Giv dine kunder noget at tale om. Gunbrit leverer luksus wellness med hårkurer og champagne. Okay, jeg håber, du har fået noget ud af de her 3 tips til, hvordan du kan hæve prisen og skabe højere indtjening i din virksomhed. Hvis du kunne lide den her video, så hør, hvad jeg gerne vil have dig til at gøre. Klik på den lille knap og abonner på mit gratis nyhedsbrev, hvor jeg leverer eksklusive masterclass tips kun til mine abonnenter. Klik på den anden lille knap og tilmeld dig mit gratis kommende webinar. 6 trin til en succesfuld markedsføring online. Sådan tjener du penge på at sælge det, du er bedst til. Det løber af staten den 11. april. I forbindelse med dette webinar har du mulighed for at få en gratis 30-minutters strategisession med mig via Skype. Og kigger vi sammen på, hvad du kan gøre for at få endnu mere succes med din virksomhed og din online marketing. Sidst men ikke mindst, fortæl mig, hvornår du sidst har givet kassen for et produkt, og hvorfor var oplevelsen anderledes. Skriv en kommentar nedenfor denne video. Hej!